Så er den bare rundt. Går den anden vej. Skal du lige have den med? Så slæver vi den med. Det er tungt jo. Den skal med. Skal du have den med herovre? Så er vi igen. Så er vi igen. Okay. Hej. Hej. Kys. Der er ikke noget at gøre nu. Ja, jeg skal også huske ret kartofler. Nu ser jeg op af Cindy. Ja, Cindy, ja. Hvad hedder du? Hedder du Sander? Ja, det er lidt farligt at gå over dørtrinene. Kæft, hvor er han blevet dygtig. Han er.